Jamen velkommen til Hobro IK podcast. Mit navn er Simon Skov Jacobsen, og udover at være spiller på holdet, som jeg tænker de fleste ved, når I har tændt for den her podcast, jamen så har jeg også fået æren af at være vært på klubbens første podcast. Det synes jeg er helt vildt spændende. Jeg er selv glad for formatet, så lige pludselig at skulle være vært for en podcast, det synes jeg er mega fedt. Ideen er lidt at vi skal jeg skal have snakket med, med nogle af spillerne øh, i hvert fald i første omgang. Jeg tager, tager fat i, i vores en del nye spillere som er kommet til den her sæson og øh, jeg ved ikke om vi starter med det bedste, men øh, vi starter i hvert fald med en, øh, en yderst flot fyr, en veltalende fyr. Det er blandt andet derfor at jeg har valgt ham som første gæst. Jeg regner med at der, der kommer lidt lidt modspil fra. Det er Jakob Hjort. Velkommen til det smukke studie her. Tak for det. Jeg kan godt høre, at der er store forventninger, som ja, jeg ja, men, kan leve op til. Det er der. Jeg synes, jeg synes, du har har markeret dig stærkt fra starten øh, i, i holdet, så, så jeg glæder mig rigtig meget. Hvordan, øh, hvordan har du det? Skal vi ikke bare få det på plads? Jamen, jeg har det godt. Flyttet til, til byen også og det hele. Og jeg synes, det er en fed klub at være i, både i forhold til det fodboldmæssige og i forhold til det personlige plan, hvordan man har det på holdet. Jeg synes, jeg har faldet rigtig godt til, og ja, det hele er godt. Hvad med, hvad med kroppen? Ja, jeg tror altid, den er lidt øm, men øh, ellers så så kører det. Spiller og træner det hele, det er, det er dejligt. Det er virkelig godt øh, miljø. Det tror jeg også er meget at sige for for mig i hvert fald, så så tror jeg er mega vigtigt også for min krop. Fedt. Nu skal du høre, som du øh, kan se her, så bliver det lidt af formatet, at jeg har øh, forberedt fire emner, som vi vi skal have snakket om og øh, du får næsten lov til at bestemme, hvilken rækkefølge. Det går det dog ikke helt, fordi så kunne det ende med i, i noget værre forvirring. Så du skal vælge den, der er tættest på dig <laughs> først. Så får du lov til selv at vælge blandt de her to, og så skal vi slutte af her. Så der er lidt system over det. Og så er meningen at ellers, at vi, øh, vi får en snak op og køre omkring øh, de emner der. Så Jeg vil får du ikke, øh, også, øh, selv lov at vende, eller hvad? Du får selv lov til at vende og læse op. Hvis du kan læse min krav til her, så får du også lov til at læse, hvad der står på dem. Jamen lad os satse på det så. Nå, skal vi se her. Hvem er Jacob Hjort? Helt klassisk i et... Øh, det er jo, det er jo øh, dig, øh, det, skal, det skal handle om som udgangspunkt, øh, den her podcast. Vi skal lære dig at kende så, sådan helt basic, øh, hvem du er. Altså, hvor gammel er du i første omgang til folk, der ikke ved det? Jeg er 26 år. Årgang? 94. Årgang 94. Hvor gammel føler du dig? Mentalt omkring de 20... <laughs> <laughs> og fysisk omkring de 30. Jamen, det er perfekt, så er det jo meget godt at være 6-7 Ja, 20, ikke? det er perfekt. Perfekt. Du er, det, det har været svært at undgå at vide, eller at finde ud af, i, når man lærer dig at kende, at du er nordjyd. Du, øh, du er glad for Nordjylland, er det ikke korrekt? Ja, er det øh, dialekten, du tænker på? Eller? Jamen, jeg, synes, øh, jeg synes uanset, øh, hvordan vi, hvad vi får snakket om, så du får flettet noget i Nordjylland ind. Altså, du, øh, du har altid et godt sted i Aalborg, eller et godt sted i, jeg ved ikke, hvordan det nu skulle være. Altså. Jamen, jeg synes også, det er vildt, at der er så mange, der bor syd for Hobro. Altså, jeg prøver ligesom at, at, trække lidt flere til Hobro og Nord på os. Ja, det er klasse. Men du er opvokset i? En lille by uden for Aalborg, der hedder Vesterhassing. Så ja, jeg er nok Aalborg ind, så vil mange sige. Ja. Og hvad med, hvad med fodbolden? Er det også der, det, det startede? Det var i Vesterhassing, ja. Og så var jeg kort forbi AB øh, et par år. Øh, blev øh, fundet for let. Jeg var faktisk meget, meget lille dengang. Jeg vejede kun 61 kilo og øh, var 1,78 høj, indtil at jeg gik i 2. G. så hjælp. lige pludselig så, så tog det fart og Uden så øh, massive vækstdominer eller andet. der var ikke øh, noget øh, udover bare at, øh, at jeg spiser rigtig godt lige øh, så øh, så begyndte det lige pludselig at gå stærkt og så begyndte jeg at gå rigtig meget op i styrketræningen også så og det gjorde selvfølgelig også en del i forhold til til kiloen så der er der er en, en næsten 30 kilo på øh, siden da <laughs> siden anden ja det er jo fuldstændig vanvittigt. ja så det er det er gået stærkt Hold da kan man kunne kroppen følge med til det, altså du, du har jo været en del skadet og sådan noget, men altså hvordan var det så i den periode? Jamen der var det egentlig helt fint, altså, det er faktisk først da jeg kommer til vendsyssel, sådan at jeg virkelig begynder at blive ramt af de her længerevarende skader. Jeg spillede faktisk to år i Lindholm Danmark, hvor jeg tror jeg miser to kampe på to år, og det samme i Jammerbuk spiller jeg alle kampe det første år. Uh, udover hvor jeg lige sparker jorden i en kamp, og at sidde ud uh, i en enkelt kamp. Det kan, det ske, kan ske for selv den bedste. Det var så godt nok på frit mål, så han var ikke helt tilfreds. <laughs> men, uh, men ja, ellers så er det faktisk først i, i min venselstid, at det begyndte at gå galt. Så det kan jo godt være et eller andet efterslæb fra, fra noget af det. Ja. Hvordan med din, hvis vi lige skal have din, din fodboldkarriere på plads. Du starter i, hvad var det, Vester... Vester Hassing, ja. Vester -hassing, ja. Og hvad, hvor, Kommer du så hen, så kommer du til Aalborg eller er? Ja, så øh, så er jeg i Aalborg i to og et halvt år. Stadig øh, som ungdoms. Det er som ungdom, ja. Øh, det er u13 og u15 og det første øh, halve år er u17. Øh, men røjer så faktisk. Altså jeg var ikke på første holdet på noget tidspunkt. Øh, spillede på på anden holdet og blev så flyttet ned på på tredje holdet. Øh, så øh, så valgte jeg at gå en anden vej og jeg ja, begyndte at gå lidt mere op i i skolen, og så spillede jeg ud i Aalborg, fordi det var nemt i forhold til skolen, og kunne tage det lidt mere seriøst, end, end jeg havde gjort uh, indtil da. Uh, spillede jeg spillede i Aalborg Freja. og så da jeg startede i, i 2.G, uh, der tog jeg så faktisk tilbage til Vesterhassing, fordi at... Uh, nu er du blevet vi, stor og stærk. Nu, uh, nu er jeg blevet en stor og stærk, så nu skulle jeg til at spille noget senior. Ja, så der spillede jeg for, uh, for deres uh, 4-hold samtidig med, at jeg så spillede for U19-holdet. Okay så det var faktisk altså da jeg spiller u 19 mit første år i 19, der spiller jeg i den anden dårligste række i Danmark i, i ungdom man kommer så ud til solsiden, der ligger lige ved siden af mit gymnasie, hvor at jeg spiller ungdom hvor Henrik Battler og Larsen som var træner på Danmarks holdet i Lindholm på det tidspunkt, der er ude og se nogle kampe, og han synes at jeg ser spændende ud og inviterer mig så med op og træne med og bliver så en del af holdet der og spiller mig ind og bliver faktisk det sidste halve år inden at øh, jeg skifter til Jernbuk bliver jeg faktisk topscorer så øh, hvad spiller du spiller du stadig der spiller om, jeg central midt tro spiller det eller hvad midt klasse ja det gør jeg også i mine unge år ja så der er en eller anden grund så er vi blevet fundet ja, ja. vi må være for dårligt på bolden <laughs> eller et eller andet jamen, det, jamen, jeg bliver altid sindssygt fascineret af de der historier hvor der øh, altså, at det ikke bare har været Jamen, som min egen vej. Altså, jeg har altid været på førsteholdet, og førsteholdet, og førsteholdet, og så var det rimelig nemt eller simpelt, at jeg også skulle være på førsteholdet, da jeg blev senior. Altså, det, det var virkelig det sådan en glidende overgang. Øh, så jeg bliver altid sindssygt fascineret af at høre de her historier, hvor der har været nogle flere bump på vejen, og at det så alligevel er endt ud i en professionel karriere og sådan noget, det edder man med fedt. Du slår mig også som en, der har haft nogle andre sportsgrene i gang, eller nogle andre Øh, Jernilden, ja, altså du slår mig som en der der er gang i og en der har haft talent for nogle flere ting. Øh, du står og rykker folk rundt inde på buten i <laughs> og øh, jeg har også at du har været en dygtig badmintonspiller. spiller. Var var der andre ting øh, som det kunne have været i stedet for eller ja, nu nu når, nu når der var de der bump på vejen, altså var der så nogle andre ting det kunne have været i stedet for? Jamen, altså faktisk inden at jeg vælger at tage ud til OB, øh, der spiller jeg i den bedste række i Danmark øh, i badminton øh, og ligger rigtig godt til, ligger faktisk nummer nummer to i, øh, i Danmark i duble øh, på det tidspunkt, hvor jeg stopper og bliver nummer fem til til DM. Så så jeg tror der var mange der var undrende over at jeg egentlig valgte fodbolden, mm. fordi jeg tror også jeg var klart bedre til til badminton end jeg faktisk var til fodbold. Men jeg har altid haft den mentalitet, at, at, man skal gøre det, man, man brænder mest for. Man skal gøre det, man synes er sjovest. Og jeg synes, badminton var rigtig sjovt, og, og, jeg var rigtig god til det. Men det der med, at, at vi trænede syv dage om ugen, og så kunne du møde op mandag efter, du havde spillet 8-9 kampe og var helt færdig og så skulle du stå først og øve forhåndssav i en time, og så skifter man lige over til, til baghåndssav i en time. Jeg tror, at, at jeg kørte en lille smule død i det, hvor man kan sige, at der, der er lidt flere aspekter i fodbold, og ja, lidt mere også uh, en holdsport, er tror jeg. Hold, ja, ja, der er noget mere hold, der er noget og... Præcis, så, så det tror jeg også var en af grundene til, at jeg valgte, men, men jeg ved, og jeg ved at der er mange, der var rigtig undrende over min beslutning, over at jeg ikke valgte Battenson. Men du står her i dag og er professionel fodboldspiller. Jeg er rigtig godt tilfreds ja, med klasse. min beslutning. Ja. Øhm, vi er selvfølgelig ikke færdige med at lære, lære dig at kende, men altså, det er jo ikke fordi, de næste kort det er sådan nogen, der går i en fuldstændig anden retning. Det handler jo alt sammen om dig. Så vil du ikke vælge et af de to, der er i midten? Jo, jeg tager den til venstre. Av mit hoved! Ja. Det er jo, det er jo noget af det, vi har til fælles, og så alligevel ikke helt. Men, men det, det bygger jo ovenpå... På det med dine skader, øh, og hvis jeg er ikke så meget fejl, så var det også i vensyssel, det, det, det skete med dit hoved. Ja. Men øhm, du til ind vi går ind i alt det med hovedbeskyttelse, som er det, vi har til fælles, så fortæl lidt om din hovedskade. Jo, øh, jamen det var jo sådan, at det var så uheldigt, som det hoved kunne blive, at, at det selvfølgelig lige var den eneste sæson, som, som jeg fik i Superligaen, hvor at, at det skete. Øhm, men det er allerede i, i tredje kamp mod øh, Nordsland, hvor at øh, jeg hætter ind i hovedet på Mikkel Rygaard. Øhm, og jeg kan godt mærke, at jeg sådan bliver lidt, lidt svimmel og utilpas og føler, at jeg skal kaste op. Øhm, men, men har aldrig på det på daværende tidspunkt haft en hjernerystelse så jeg forsøger at spille videre. Men jeg kan godt mærke, at øh, det, det er helt skidt, og jeg bliver nødt til at, at lade mig skifte ud. Uh, og så tænker jeg egentlig sådan, at oh, dagen efter, sådan at uh, kvalmen er væk, og hovedpinen er væk, men jeg kan godt mærke, at jeg er stadig svimmel, uh, og, og sådan bare en generel utilpashed i kroppen, så tænker jeg, om, det er måske en uge, to uger, uh, men der sker bare ikke rigtig noget, uh, og det bliver bare slet ikke bedre, og jeg kan mærke, at hver gang jeg forsøger at lave noget noget fysisk, altså jeg kan huske, uh, efter en uge, så bliver jeg kaldt op i... I klubben. Øh, og fysioterapeuterne deroppe. De, øh, jeg prøver selvfølgelig det, det bedste, de har lært. Øh, men, men de vil have mig ud og løbe en tur. Og jeg kan huske, efter at jeg løber 3 km, der tror jeg, jeg kan op 12-13 gange eller sådan noget. Øh, så der, øh, der siger jeg jo til klubben, at jeg bliver nødt til at, at, at ligesom få en specialist ind over, så vi, vi er sikre på, at vi ikke gør noget forkert. Og kommer så øh, ind til en specialist, hvor jeg går i, i nogle måneder, hvor at det går ikke rigtig sådan fremad, men alligevel sådan, så, så er der de her små små øh, skridt øh, og på et tidspunkt vil han så gerne have at jeg kommer op i i klubben og er og der skal vi så faktisk have taget øh, holdbilledet øh, og øh, og den her blitz øh, som er på det her holdbillede det gør at øh, at jeg så besvimer øh, senere på på aftenen og vågner op med epileptisk anfald og bliver, øh, bliver, indlagt på hospitalet og sidder i kørestol. Hvordan har du det lige efter blitzen? Altså, du reagerer først på det jeg kan, senere. Jeg kan godt mærke, at, at den er helt galt. Uh, jeg synes selv, sådan, at, uh, at dagen den har været god, men, men, jeg kan bare mærke, og jeg kan mærke, at jeg, jeg er ved at falde om, da vi står der, og jeg har lyst til at gå, men, men det er jo igen det her med at man vil helst ikke vise øh, vise svaghedstegn øh, når at, at man står der. Æh, men, men jeg kunne godt mærke at det var det var helt skidt. Øh, og endte jo så også med at ja, at jeg ikke kunne gå i i tre uger øh, og Høj, var indlagt kæft, på hospitalet. Æh, men så heldigvis så så får jeg så ja, trukket mig selv op fra fra det hul jeg 100% var var nede i, øh, og kommer i kontakt med en ny specialist over i København. Øh, der hedder Anne der Svare, som har hjulpet mig rigtig, rigtig meget. Og på daværende tidspunkt havde jeg været ude i, i fem måneder. Hvor Må du ikke kunne have, altså. Der kunne jeg ingenting. Altså, jeg kunne ikke uh, gå op og ned af min egen trappe, og jeg kunne ikke gå ned og handle. Uh, jeg kunne ingenting. Uh, men tager så derover til hende, og hun siger til mig, om to måneder, så er du tilbage. Så spiller du, så spiller du fodbold igen. Og jeg havde det bare sådan, på daværende tidspunkt, der, der handlede det bare om at få et normalt liv jeg ja, ja. var egentlig fuldstændig ligeglad med, fodbold, ja, altså. med, ja. med fodbolden jeg skulle bare have mit hoved tilbage ja. øhm, men ganske rigtigt efter to måneder der, der var jeg tilbage og kunne spille fodbold igen og have en normal hverdag så det var fantastisk der kunne hun som var anderledes end det du havde Jamen jo. altså, hun gik ind mere, mere manuelt også, øh, hvor at man kan sige, at det var meget med, med øvelser ved, ved de tidligere specialister, jeg havde gået med. Så skulle jeg kigge på nogle prikker og følge dem med øjnene osv., hvor hun gik ind manuelt og behandlede mig. Hun fandt nogle knuder i tændingen, hun fandt nogle knuder i nakken, øh, og samtidig med det gav hun så øh, nogle opgaver øh, i forhold til, at jeg fx ikke måtte sove øh, middagslur. Ja. Øh, der måtte jeg så lægge mig med en våd klud i stedet for okay. over øjene, i, i, 20 minutter et par gange i løbet af dagen. Og, jamen, jeg har altid en, en Gatorade øh, på mig, øh, også når at vi spiller kamp. Hvis der skulle ske et eller andet, så kan jeg tage en af dem. Øh, ja. Det er især i USA, at de er noget længere frem øh, og hun forsker øh, rigtig meget i jernrystelse, og der har man fundet ud af, at det her Gatorade, der er nogle øh, stoffer i dem, som skulle hjælpe hjernen med at hele. Ja, det skal jeg gøre det om. Det er så vildt det der med, at sådan et, bare et, et Normalt slag, eller det var ikke engang, fordi det var så voldsomt slaget, var det Altså, kan gøre så meget. Jeg har også venner, der har været fuldstændig lagt ned med, med hjernerystelse i flere år. Vores tidligere gode midterforsvarer, min gode, tidligere gode holdkammerat Rasmus Miner, var jo også virkelig ramt af det. Jeg, jeg kan huske, det var så før jeg kom til klubben, men jeg kan huske, jeg så kampen i fjernsynet. Her ude på stadion, hvor han jo, det ligner bare, at han bliver snittet. Ja. Et eller andet, men, men sådan lige i tændingen eller ja. et eller andet. Og så var han jo også bare igen ude i, i rigtig lang tid. Øhm, og er jo så også en af dem, der har taget hovedbeskyttelse beskyttelse til sig. Som vi også har, øh, og som du har spillet med i noget længere tid, og som du spiller med af en hvad kan man sige, lidt mere alvorlig årsag, end, end jeg gør. Du er, du er afhængig af den. Kan, kan man ikke sige det sådan? Jo, det kan man godt. Altså, du, du vil ikke spille en fodboldkamp uden hovedbeskyttelse længere? Nej, Nej. det vil jeg ikke. Øhm, altså, oplever du den, den giver dig noget, eller, eller er det sådan en placebo-effekt, eller det er selvfølgelig svært at svare på, fordi man ved jo ikke, om man er blevet skadet igen. Ja, det er uden. også det, men jeg, jeg tror, at det er meget en blanding. Altså, jeg kan mærke, at, at det giver mig noget sikkerhed i forhold til de her at Jeg kan mærke, når jeg har den på, så er det som om, at, at der lige præcis er et eller andet mentalt, der bare siger, nu kan jeg hætte, og nu kan jeg gå ind i ja. dueller, og nu sker der mig ikke noget men man kan sige at også især i forhold til tændingen, hvor den jo er tykkes, som Du ved så så synes jeg at jeg har fået et par albuer noget, hvor at at jeg tidligere da jeg kom tilbage efter den første, hvor jeg ikke spillede med noget, der der kunne jeg mærke og var egentlig ude i, i flere uger nogle gange bare ved at jeg fik en albu i hovedet. Mm. Så så jeg synes at den har hjulpet, men men ja, det er jo svært at vide præcis, hvor meget. Men jeg synes jo, det er mega fedt, at du også er med til at udbrede det her budskab, fordi det er bare mega vigtigt at passe på sig selv og hovedet. Præcis, for det, altså, det, er, jo, det er jo min tilgang til det, fordi jeg har jo været så heldig at slippe for nogle af de der alvorlige hovedskader, selvom jeg, Gud hjælp mig, har slået mit hoved mange gange og hættet rigtig mange, mange gange til en til bold. Altså det... Øh, men men så kommer der jo alle de her øh, undersøgelser frem, eller øh, nogle af, nogle af øh, spillere, der er på gået på pensionsforlængs, der øh, bliver demente, og alle sådan nogle ting, der der bare kommer frem, og det, det skræmmer jo lidt en, når, når man er en af dem, der virkelig udsætter sit hoved for meget. Ja. Øh, så, så jeg synes, det er en sindssygt spændende øh, diskussion, og et, et fedt emne at have taget op, øh, om man egentlig bare skal i gang med at, at, at spille med hovedbeskyttelse, fordi det var jo heller ikke, man skal jo ikke mange år over tilbage, for cykelrytterne ikke kørte med, med cykelhjelm, nej, og nej. altså der er jo bare større øh, fokus på det, og som du selv siger, i USA er de noget længere fremme, hvor der må man ikke hætte til en bold, før man er et eller andet ja. vist antal år, og, mm. så jeg synes, det er vildt spændende, jeg, jeg ved ikke, hvor jeg står endnu i forhold til, om, om alle skal spille med det, eller om alle kommer til at spille med det, det den, den synes jeg er svær. Ja. Er du ikke enig i det? Altså... Jo, jo, det er jo svært at se, i hvilken vej. Altså, jeg håber selvfølgelig, at, at der er flere, man kan sige, især positioner som vores, hvor man er ekstra udsat, øh, synes jeg jo, at det vil være, være oplagt. Så kan man sige, at nogle, nogle kanter for eksempel, der måske ikke hætter så meget, jamen det vil måske ikke være så godt for dem. Alle dem, der laver skildpadderne, ja, det er jo ligegyldigt for dem. Ja, Uh, men, men, jo, jeg håber selvfølgelig, og det er jo selvfølgelig også derfor, at, uh, at jeg er rigtig glad for, at de har startet det her Headstrong. Uh, jeg synes uh, også, fordi at nu har jeg prøvet nogle forskellige. Jeg synes, det er det første, hvor at jeg føler, at jeg også godt kan hætte uh, på mål. Uh, hvor at, at, jeg synes, at de tidligere, der er den stoppet fuldstændig, når man har forsøgt at hætte på mål. Det er mål. Jeg netop blevet totalt overrasket over det der, at altså... Mit hovedspil, og nu der, skal jo ikke gå alt muligt reklame <laughs> i det, men, men det gør jo ikke noget, vi taler godt om, om nej, et nej. produkt, vi synes er godt men mit hovedspil er bestemt ikke blevet dårligere Nej, af, af at, bære det. Og det, det, havde jeg slet ikke forestillet mig at kunne lade sig gøre. Nej. Altså, det... Nu, Rasmus Miner igen, han spillede med lige præcis det samme uh, bånd også, og han var jo også, er jo også rigtig dygtig, eller var også rigtig dygtig til at, at hætte til en fodbold. Uh, så det kunne jeg selvfølgelig se, men, men, alligevel er jeg blevet virkelig overrasket over mm. det. Men, uh, nå, det, det er, jo, det, er jo, noget, vi kunne, vi kunne snakke uh, længere om. Det, det fylder jo en del i, i vores fodboldkarriere på, ja. på hver sin måde. Ja. Men øhm, mega spændende at høre om, øh, om hovedskader. Der. Jeg håber jo, at, øh, at, at Head Strong, Het Het Band, hvad det nu hedder, <laughs> det, det gør, at du ikke får en mere. Jamen, det, det satser vi på. Jamen, øh, lad, os da, lad os da vinde et, et, et kort vi mere. Vinder sådan. et mere? Det har jeg nemlig Står glædet der, mig til at snakke om. Iværksætteren? Ja. Fordi jeg sagde jo før, at du, du slår mig som en, der har gang i en masse ting. Du slår mig som en, der godt kan lide at være aktiv, øh, lave forskellige ting. Og så øh, er der jo heller ikke gået, gået lang tid øh, før, eller når man har lært dig at kende, før man, man øh, hører om, at du har gang i en masse ved siden af fodbolden. Øh, hvad, hvad Hvad er det, du har gang i? Jamen altså, jeg kan jo bare mega godt lide det der med, at, at der sker noget ved siden af. Jeg kan godt lide at, at bruge mit hoved, og før tilbage i tid var det, var det skole og noget universitet. Og så kunne jeg godt mærke, at der, der manglede et eller andet, da jeg så var færdig med min, min bachelor der, hvor jeg sådan lige havde, jeg tror kun det var et halvt år, inden jeg så begyndte på på iværksætteriet. Og man kan sige, at jeg har haft gang i, i tre forskellige projekter. Det første firma, det hed Compress, faktisk lidt af de strømmer vi sidder i, Lightguard, men blev så desværre overhalet indenom. Men der havde jeg bare den der mentalitet med, at jeg kan jo se, at jeg kan finde på noget, som er en mangelvare, og som kan blive rigtig stort. Og så var jeg i gang med at lave en app, der hed Flexer hvor omhandlede noget transport og noget... Grøn energi og bæredygtighed osv., men det blev så ja, sat på standby i brug på grund af corona. Mm. Og så under corona, så, <laughs> så tænkte jeg, hvad, hvad sunen skal jeg lige give mig til, som jeg kan sidde og bækse lidt med herhjemme. Og der kom jeg så frem til, at det skulle være et, et brætspil. Så der gik jeg i gang med at lave brætspillet Mixing Box, som tager lidt udgangspunkt i Magreteskolen, selskabslejen Magreteskolen som jeg så videreudviklede til et decideret brætspil. Og øh, det har faktisk gået øh, over al forventning indtil videre. Jeg solgte øh, de første øh, 1000 spil, jeg fik hjem, dem solgte jeg på fire øh, måneder, øh, og får så 5000 spil hjem her øh, i starten af september, hvor de kommer i bog og ide, og de kommer i Fedder B.R. og Coolshop og you name it. Øh, Så det øh, det glæder jeg mig rigtig meget til, og ja, jeg er kæmpe fan af at have noget i gang med siden af det, synes jeg at at man virkelig skal skal overveje, fordi jeg synes også, det har givet mit fodboldspil noget og øh, kunne bruge mit hoved øh, på en anderledes måde. Det er jo totalt fedt at have gang i, i et brætspil, og at have udviklet et brætspil, det, det er jo ikke lige hver dag, man, man hører om, om om det. Jeg er fuldstændig enig med dig i, at det, det er fedt at have gang i noget ved siden af. Jeg har både masser af interesser og og også kommet i gang med noget uddannelse. Jeg tror også, at der er mange, der lytter med her, der, der vil kunne følger mig i tanken om, at jamen, drømmer, mange af os drømmer om at finde på den her geniale ting, og så få den udbredt. Mange køber det, tjener kassen, et eller andet. Det, mange føler sikkert med i løvens hule og drømmer mm. om, at det er dem, der skal ind og, og have det genialt, og få en masse millioner med der og sådan noget. Men så tror jeg også, at der er mange, der før de overhovedet begynder at tænke på, hvad det kan være, nærmest allerede er træt, fordi... Så hører man om alle dem, der har lagt 80 timer i ugen på det, og, og ikke sover om natten, fordi de skal have bestilt et eller andet, og de skal have snakket med kunder, og de skal have alt muligt. Har det ikke også været sådan i dine projekter, eller eller er det okay at, at tidsmæssigt at kunne balancere med, med en fodboldkarriere, eller? Ja, det synes jeg. Altså, jeg har altid været god til at, at strukturere min tid. Øhm, så jeg plejer altid at have det med, at, at jeg så sætter mig, når jeg kommer hjem, og så sidder jeg en... Ja, to, tre, fire timer, alt efter hvad der lige er, er brug for. Altså jeg vil sige, især i starten var der rigtig meget, fordi det er rigtigt, som du siger, at der er mange, der der kommer på utrolig mange gode idéer. Men det der med at få ført det ud i livet, det er tit det, der, der er det svære og det kunne jeg også selv mærke til at starte med, hvor jeg var sådan, jamen, jeg skal bare lige, lige lave brætspillet, og så, whopti, så, så er vi i gang. Men, men, så kommer man jo til at se, at der er så mange flere ting i forhold til, at du skal have advokater indover, du skal have fat i... Øh noget patent og designpatent, og du skal finde produktion, og så går der noget galt med den, og så skal du til at snakke med nogle kineser, som ikke kan engelsk ordentligt. Ja, der har jo selvfølgelig været rigtig mange ting, men men jo, selvfølgelig, så, så tager det rigtig meget tid. Men jeg kan også mærke, at for mig, også i forhold til de skader, jeg har haft, har det egentlig hjulpet mig rigtig meget at have noget, fordi at jeg tidligere har været slem til det der med... Nå, men nu har jeg lige halvanden time. Nå, men så tager jeg lige ned og, og styrketræner, øh, hvor at nu har jeg bare ikke halvanden time øh, på samme måde, fordi så, så ved jeg, at der er noget, der skal laves i det her projekt. Og det er jo også det der med, når man har været med til at, eller når man har udviklet det helt fra, fra bunden af det ens eget hjemme, så, så vil man jo virkelig gerne have, at det bare går godt, øh, så derfor så bliver der lagt utrolig mange timer mm. i det, øh, og det... Ja, kan godt en gang imellem være hårdt, og det kommer det også til, når de kommer hjem, men så har man også de der lidt, lidt blødere perioder, som for eksempel lige nu, hvor jeg egentlig bare går og venter på, at at spillene kommer hjem. Så længe det, det i sidste ende giver dig et ekstra boost, eller et ekstra pusterum, selvom det kan være travlt, så er, det jo, så er det jo klasse. Du er selv lidt inde på det, men din, din tidligere badminton-kollega, Victor Axelsen, han, han har jo lært sig selv mandarin for at... Øh, være stærk i et kæmpe land og et kæmpe badminton interesseret land. Du er selv øh, inde over det kinesiske marked, ved jeg. Øh, det er ikke noget du overvejer at, at lære dig mandarin for at kunne, for at kunne tale med de der. Jamen jeg har faktisk øh, overvejet om, om jeg her når det forhåbentlig bliver bliver endnu større og, og at den prototyp, som er sendt til til Kina lige nu, øh, som de øh, afprøver, øh, om om jeg skal have ham med. Ind over at have ham ja. til at reklamere lidt for det. Det tænker jeg måske er, er første skridt, og så må vi jo se, om, øh, om vi er er skal til at lære. Så med med solgt nogle brætspil i Gile, ja, hvis det du er, får ham med ind over. det er det, jeg håber på. Nu har jeg jo spillet mod ham faktisk. Jeg fik kun nok øh, tæsk, men, øh, <laughs> så måske han kan huske mig og har lidt medlidenhed med mig. Ja. Jamen, han må have så meget overskud lige de her dage. Ja, altså, det tænker jeg også. Det er nu, du skal have fanget ham. Ja, det er det faktisk. Nå, at, jamen altså igen, det kunne, vi, det kunne du snakke <laughs> rigtig meget om det her. Det er jeg slet ikke i tvivl om, og i øvrigt også stærkt, at du, du har uh, på, selvom uh, de overhaler dig indenom i din, i din første uh, drøm, <laughs> så bærer du ikke af. Nej, nej. Men uh, lad os, uh, lad os uh, forvente det, det, aller sidste kort. Det, uh, ja, nej, det, er det dig, der, vinder. Det er dig, der vinder. Ja. Så må vi se her. Forventninger. Forventninger, ja. Det er, det er selvfølgelig et... Uh, en, forkortelse af, at det både er forventninger til... Der er ikke så meget dig selv, fordi du forventer selvfølgelig, at du, du kommer til at være pissegod i Hobro og, og spiller hver gang og alt sådan noget. Men, øh, men, måske mere i første omgang forventninger til... Til den trup, vi er ved at sætte sammen, det trænerteam, vi er ved at sætte sammen, hvad, vi kan, hvad, hvad tror du, vi kan, vi kan drive det til i første omgang i, i den her sæson? Jamen altså, jeg synes jo, det ser, det ser rigtig fornuftigt ud. Altså, jeg tror jo også meget, jeg synes faktisk, at øh, ikke fordi, at, at man på nogen måde øh, skal øh, og kan sammenligne, men den sæson, øh, vi rykker op øh, med vendsyssel, der har vi måske overhovedet ikke det bedste hold, men det sammenhold, øh, man havde øh, i truppen, det bar simpelthen så langt. Og jeg synes egentlig, det er noget af det samme, som vi er ved at skabe her, og som jeg også kan høre på Martin og Emil og Lars er noget af det vigtige når de også henter spillere og jeg synes jo det er et fantastisk sammenhold på trods af så mange nye spillere man har fået ind og det synes jeg jo bare altså det gør jo bare det der med at man lige vil løbe de der ekstra fem meter og give de der ekstra 10 procent når man er inde på banen og nu kan det godt være at vi ikke har fået verdens bedste start men men jeg tror også virkelig på at hvis man kommer ind og for eksempel vinder på søndag jamen så tror jeg virkelig at det kan starte noget fordi jeg synes, at vi har et rigtig godt hold, og jeg synes, at det er lige de sidste ting, der lige skal gå op i en højere enhed, så kan vi få en, en fantastisk sæson, hvor at måske ikke uh, i den her sæson kæmper med om, om oprykning, men i hvert fald øh, uh, spiller, i, i, eller spiller os i top 6, uh, og så jamen, skal jeg da ikke lægge skjul på, at, uh, at jeg er kommet, fordi at, at jeg ser Hobro som mulighed for at rykke op i den bedste række. Så det håber jeg meget på, at at vi kommer til at kæmpe med om måske allerede næste sæson. Jeg tænker jo, der, der er rigtig mange, der, der er glade for at høre den indstilling og og de forventninger. Og jeg, jeg er meget enig langt hen ad vejen, og jeg synes jo, det er sindssygt fedt at have lært jer at kende. Og jeg glæder mig til at snakke med alle sammen i den her podcast. Jeg, det, det er virkelig fedt at, at lære at kende. Og som du selv siger, det, I, I er virkelig gået hurtigt og blevet en del af, af hele den gruppe, vi var i forvejen. Og, og selvom der er blevet skiftet rigtig meget ud, der er også blevet skiftet ud på trænerposten og, og på andre positioner i klubben, så, så er der lynhurtigt blevet sådan en, en familiær stemning igen og en sindssygt god gruppe og et godt sammenhold. Så det, det er jeg virkelig enig med dig i, hvor er det så kan bære os ind, det, det må vi jo finde ud af, men øh, det synes jeg er mega spændende. Øhm, til sidst så nogle andre forventninger, det sådan lidt mere til dig selv. Øhm, er du en, der selvom du selvfølgelig, du, jeg vil ikke kalde dig op i årene endnu, men, men du er selvfølgelig ved at være, du er på den anden side af 25, du er, øh, nærmer dig de 30. Ej, det gør du ikke endnu. Ej, det gør du ikke endnu. Men, men alligevel... Øh, Drømmer du stadig, det ved jeg ikke om du nogensinde har gjort, om et eventyr i udlandet, eller øh, synes du det er mega fedt at, at være sikker på at kunne balancere en, en fodboldkarriere med din, med dit iværksætteri, og det er måske nemmere, så længe du spiller i en klub som Hobro, end hvis du skulle ud og have øh, en udlandskarriere? Altså, hvordan er dine forventninger så på sådan en lidt længere bane? Jamen, altså man kan sige, da jeg stod her i sommer øh, uden kontrakt, der var også nogle udlandske bejlere, og jeg skal ikke lægge sjul på, at en af de ting, der også gjorde, at jeg valgte en, en dansk klub, øh, var fordi, at, at mixing box øh, er så nyt, at jeg vil gerne kunne have fingeren på pulsen, og jeg vil gerne have, at, at det kunne blive blive bygget stort, mens jeg var i Danmark. Øh, men, men jo, øh, jeg kan helt vildt godt lide at, at rejse og opleve nye ting, nye kulturer, øh, så jeg skal heller ikke lægge sjul på, at jeg... Ja, på sigt måske når man øh, rammer de de 30 at øh, at man så skal på et eller andet øh, udenlandseventyr. Øh, men men hvor det bliver, det, det betyder ikke så meget. Bare det der med at, at komme ud og så opleve og så ja, kan man lidt mere være klar til at stifte familie og så er mixing box forhåbentlig så stort at øh, at jeg kan have det i baghånden. Så er der lavet en lille rejseudgave også. Og ja, men det, det går hurtigt lige pludselig. Alt muligt. Nå, altså mega fedt. Øh først og fremmest håber jeg, at du får en, en sindssygt god øh, sæson sammen med øh, os alle andre, og så, øh, så glæder jeg mig til at lære dig endnu bedre at kende. Det var, det var virkelig en fornøjelse at, at, snakke med dig om det her. Som sagt, vi kunne, vi kunne snakke meget længere. Det kan være, at der bliver en par to på et tidspunkt. Ja, jamen det må vi jo se Æh, på. og så må vi se, om, hvor mange kampe vi får sammen med, med vores, øh, vores headband. Med det kan noget. Ja, det, det kan noget, når sige. der står to store klipper der nede bagved ja, ja. med, med hovedbeskyttelse på. Vi skal have søge overtalt det også, så ser det <laughs> rigtig godt ud. Noget. ja, ja. Klasse Hjort, det var, det var virkelig en fornøjelse. Og øh, til alle jer, der har lyttet med, det var, det var første afsnit af Hobro IK Podcast. Jakob Hjort var en fornøjelig gæst. Jeg håber, I nød det lige så meget, som, som, jeg har gjort. Og så kan I jo roligt se frem til, til næste afsnit, Hvornår det kommer, det, det ved vi ikke helt endnu, men, men jeg lover, at der ikke går alt for lang tid, og så bliver det som sagt med, med en af de, de andre nye spillere. Det, det ser jeg på, hvem jeg kan hive med ind, hvem jeg, har, hvem jeg har lyst til at snakke med, hvem jeg føler, der kan komme efter sådan en, en præstation, som Jacob Bjørn lige har, har leveret. Men øhm, tak for nu.